Er du muslim? Er du single? Ønsker du ægteskab? Har du fået alt for mange tilbud fra kandidater, der ikke rigtig var noget for dig? Er du træt af usøse henvendelser online, som bare spilder din tid? Ville du ønske, at der var en side, som fokuserede på dine behov og ønsker, og samtidig er tilladt i islam? Hvis ja, så er det måske tid til at prøve noget nyt. Prøv singlemuslim.dk. Vi gør lidt mere for dig. Hvordan gør vi så det? Alle er velkommen på singlemuslim.dk. Derfor er det helt gratis at oprette sig. Med en gratis profil kan du sætte koder på dine billeder, eller vælge det kun af dine venner, der må se dem. Finde din perfekte partner ud fra dine matchkriterier. Tilføj de profiler, der vækker din interesse som favoritter, så du nemt kan finde dem igen. Søg blandt alle profiler og læs deres profiltekst. Se hvem der har besøgt din profil. Måske er det en profil, der også vækker din interesse. Se hvilke profiler der er nær dig, hvis du helst vil finde en partner i nærheden. Få svar på spørgsmål om islam eller andet fra hverdagen. Oprette egne arrangementer eller deltage i andres. Vi afholder ægteskabsarrangementer og speedchat events. For at kontakte andre profiler, skal du have en betalingsprofil. Det kan du få for kun 50 kroner om måneden. Det svarer til prisen på 2 colaer. Så kan du bruge chatten og læse og skrive beskeder. Hvorfor gør vi så det? Jo, det gør vi for at sikre os, at de medlemmer, der kontakter dig, er seriøse og ønsker ægteskab, eller vil udvide deres muslimske netværk. Vi sorterer alle useriøse profiler fra ved at gense nye profiler, deres billeder og profiltekst. Du kan føle dig helt tryg på singlemuslim.dk. Du kan anmelde profiler og billeder. Du kan blokere profiler. Du får kun seriøse henvendelser. Du kan altid kontakte support. Du kan være anonym. Du kan sætte kode på. Ingen kan kopiere dine billeder. Det tager kun 2 minutter at oprette sig, og det er helt gratis. Når du har oprettet dig, kan du udfylde de matchkriterier, du ønsker hos din kommende partner. For eksempel etnisk baggrund, praktiserende niveau, alder, bøn og meget mere. Så hvad venter du på? Opret dig nu, og inshallah find din perfekte partner her på singlemuslim.dk.